Der er godt gang i drivhuset. Jeg synes lige, jeg vil invitere indenfor, så I kan se. Agurkeplanten har allerede givet 8 agurker. Jeg kan se, at vi skal have tzatziki i aften. Tomaterne, de giver også rigtig godt. Jeg har købt 7 forskellige typer i år. Her er en bøftomat. Og så har vi vores kumkat-træ. Det er sjovt, jeg har så svært ved at sige det ord. Og det giver rigtig godt. Det er faktisk første år, at det har givet blomster. Og jeg har haft træ i 3 år nu. Og slimetræ. Helt vildt. Virkelig fyldt med blomster og nye skud. Helt fantastisk. Så har vi også sådan en tomatplante her. Det var også godt gang i det. Og vi har 4 chiliplanter stående i spande. Det var også godt i gang. Så ser jeg, om jeg kan finde en. Der var der en. Jeg har plantet basilikum mellem tomatplanterne for at holde bladlus væk. Thai-basilikum, citron-basilikum, græsk basilikum. Og så høster jeg, det kan I se, vi har gjort her. Så høster jeg sådan løbende, og så tørrer jeg dem, så har jeg til vinteren. Ja, der er sådan lige en lille en, jeg har købt i Brugsen. No name. Her er også en aflægger her. Det gror helt vildt, når det kommer sådan i en sådan plantesæk der. Og så er der lidt for øjet også. Det skal der være. De har været flittige. De har virkelig blomstret, hvis ellers man vander dem, så kan de jo leve evigt næsten. Men det er alt for nu. Hej.